Når vi ruller. Jeg ruller. Yep, så er TV00 kommet til spot-åbningsaften, og vi har mødt Lars Hug her foran Springvandet. Ja, højt og tydeligt. Jeg vil gerne høre, hvordan er det at være sådan en ung, upcoming musiker her i Danmark? Det er fantastisk. Jeg håber på, at jeg bliver set som en af The Spottables, og at der måske er nogen, der kommer og spotter mig ud og putter mig på en vandsengsklinik, så jeg kan få sådan lidt... jeg kan godt se lidt ældre ud. Ja. Ikke? For jeg synes, jeg er måske lidt for ung. Ja, det kan jeg godt se. Og så måske lidt større bryster. Ja. Yes. Så jeg kunne få en eller anden chance til mit store indlandske gennembrud. Ja. Det lyder fornuftigt. En stemmetransplantation vil også være forfærdeligt skønt. Tak. Og en pladekontrakt måske? Meget gerne en pladekontrakt. Ja. Nu sagde du, at det er lang tid siden, du har været i Aarhus. Hvor har du egentlig været henne? Yeah, no details. What's the name of the planet? Vi ved det ikke. På en anden planet, måske. Okay. Okay? Okay. Ja, men jeg vil sige tak for god musik, og jeg håber, at du får en rigtig god fremtid på musikscenen. Tak, og 00 dut.